Nu skulle du for eksempel lige til at sige noget, ikke? Og så tager jeg den over og sådan noget. Den slags kan man ikke regne med. Plus, det er faktisk fordi, Mikkel, vi havde aftalt, at jeg skulle starte den her op. Men sådan er det nemlig. Her, når man laver Godmorgen Danmark, det er 2,5 timer, så er gæsterne, de er planlagt. Tiden er planlagt, men ellers så kan der ske rigtig mange ting om Mikkel. Jeg har været ude og finde et par klip. Nogle af jer har muligvis set dem før. Vi starter på italiensk tv. Og selvom jeg har set den før, så er der ingen grund til at fortvivle, fordi det er bare sjovt. Italiensk TV. Prøv at se her. En nyhedsoplæser sidder og læser op, og så sker det der i baggrunden. To journalister, der begynder at slås. Ikke bare dansk til hinanden. Men prøv lige at se det her. Og der opdager han det. Og de tumler rundt. Jeg ved ikke om det er fedt. Jamen det kan være, at der var uenighed om vejrudsigten eller andet. Det kan godt være, det var vejrmændene, der sad omme bag. Om det er sandt eller ej, det ved vi ikke helt. Til gengæld ved vi, at vores naboland, Sverige, har et eftermiddags, en formiddags bingo-program, hvor de har en sød vært inde. Hun gør sådan her på et tidspunkt. Prøv at kigge med, fordi hun sidder der og har en serie igennem. Og så se, hvad der sker nu. Kan I klare svaret, hvis du er med? Hold øje. Nej, stakkels pige. Det der er så cool ved hende, det er, at et øjeblik efter, så kommer hun tilbage igen og siger, åh, forlåt, siger hun. Der går faktisk rygter om, at der også er en hjemlig vært inde, der har gjort det imellem to nyhedsindslag lige var nede. Men det har seerne ikke set. Nå, videre. Det er et ryg. Det er jo et højrisikofag, vi bevæger os i, også tv-værter. Fordi se nu her for eksempel forleden dag på sydafrikansk tv. Der er en debat med en leder, Andri Visagi, som er leder af en af de her hvide organisationer. Han er i debat med kvinden, vi ser her til højre. Men pludselig, altså fordi hun begynder at diskutere ham imod og afbryde ham, så bliver han simpelthen så edderspændt rasende, så han rejser sig op nu. Og smider. Sådan der. Det gider han ikke, det der. Altså, og det er jo helt klart mikrofonens skyld. Det er derfor, den skal have den tur. Men prøv at se, så går han jo ikke bare ud af studiet. Nu vender han tilbage. Og så begynder han at sige, du skal ikke afbryde mig. Og verden, altså herren i den grå jakke, han prøver at bryde ind, og sikkerhedsfolk og alting kommer ind, og så kommer diskussionen ellers. Så går de i gang, verden og ham der, lederen fra det hvide, nationalistiske, sydafrikanske parti. Prøv at lytte en gang. Touch me on my studio. I touch you on your studio. Touch me on my studio. I touch you on your studio. You don't do that. Fantastisk. Det er faktisk ret alvorligt. Og det kommer jo til tumultagtige tilstande, og så går manden ud, og så begynder han så at true denne her kvinde. Han har været debat med. Men han er jo man ikke bare voldelig, han er også lidt dum, fordi han burde vide til kameraerne kørte det. Det må man sige. Og vi bliver altså nødt til allersidst også lige at så se lidt fra egen verden. Fordi der var jo den 5. januar, Camilla, du og jeg, vi var på arbejde den morgen. Vi skulle have noget om Michael Jackson, og vi kommer tilbage efter nyhederne, og så ser det sådan her ud. Ja, godmorgen og velkommen tilbage til sidste afdeling af Godmorgen Danmark. Det har været en skøn morgen, hvor vi har været vidt omkring. Jeg må faktisk simpelthen tilstå, jeg vidste ikke, vi var på før, det var derfor, jeg stod og gjorde sådan her. Ja, men det så godt ud, Camilla. Det var sådan okay, en lille aftale. Men det var altså Michael Jackson. Det er derfor, jeg står med skuldrene hele herovre. Det ser godt ud. Det er sjovt. Det så godt ud. Så sker der ikke noget. Yes. Jeg kan i hvert fald sige på egne vegne. Jeg er stolt, hvis vi kunne det der. Jeg kan sige på egne vegne, og formentlig også hele holdet. Vi lover, at det er ikke sidste gang, der sker uforudsete ting. Godmorgen, Danmark. Godmorgen.